kæft, han hører dig højt. Jeg må ringe til mormor fætter. Video har Lucky 95 eller 94, jeg kan ikke huske det. Ikke blive ved med ham. Han er rigtig... Han er ikke en hacker, men han vækker. Hvor kan vi se Mikkel der? Se, der er Mikkel, som er ansat. Det er mig. Det er simpelthen bare mig. Ja. Også to igen. Velkommen i talkshowet Vild med Grin. Vild med Grin. Er det simpelthen et nyt talkshow, du finder på? Ja. Fedt talkshow. Okay, nu skal vi svare ærligt. Har du nogensinde spillet fodbold? Det er så sindssygt, at jeg skal svare med dem. Jeg svarer nu, at det har jeg altså prøvet. Ja, hvad så med Antonius? Jeg er ikke helt sikker. Jeg er så lidt usikker på den der. Det er selvfølgelig svært spørgsmål. Men ja, det har jeg også. Og prøv at falde ned fra et fly med et fladskærm. Nej, jeg er sygt hovedet, mand. Okay, det var slut med talkshow. Tak for i dag. Vi ses næste gang. Du må ikke lade på 2 5 til nu.